Grønlands dybfrosne og barske natur. Et af de mest ekstreme miljøer i verden. Nå, hvad siger vejrudsigten, drenge? Sne? En håndfuld læger og sygeplejersker har valgt en tilværelse her på kanten af civilisationen. Nu skal vi jo op og møde en mand, som er bevidstløs. Og vi ved ikke, hvorfor han er bevidstløs. Bjarne, godmorgen. Nu gør vi det, at vi bedøver ham og lægger ham i respirator, så han sover godt, og vi kan holde ham stabil under transporten. De rykker ud til akutte situationer overalt i et område på størrelse med Europa. Skal vi køre ind? De kommer fra alle verdenshjørner med vidt forskellig baggrund, på jagt efter eventyr og udfordringer. Det er nogen, der er selvstændige og har power og vil op og opleve noget. Så går vi i gang. De erfarne specialister på hver deres felt. En særdeles effektiv enhed på operationsgangen. Patienterne er grønlændere fra nord og syd, skåret af et helt særligt materiale. Har du ondt nogle steder? Nej, godt. Hvis en grønlænder siger, det her det gør virkelig ondt, så kan jeg godt love dig, så er det helt uudholdeligt. Vi er virkelig seje. Vi tager mere tingene, som det kommer. I alle livets aspekter. Men selv højt uddannede specialister må bøje sig for naturens stærke kræfter. Vi skal ned til en by ned sydpå, Nassau, og hente en 1200 grams nyfødt baby, der er født for tidligt. Men det er så også afhængigt af vejret, om vi kan komme afsted, og hvornår vi kan komme afsted. Det er dårligt vejr i dag. Det stormer faktisk derude. Og der er jo en stor risiko for, at det her det ikke holder, det vil sige, at barnet ikke overlever det. Melding fra lufthavnen tikker ind på hospitalet. Vi kommer ikke afsted. Der er ingen maskiner, og det er dårligt vejr. Så jeg har lige været op og snakket med. Så nu må de gøre det bedste ud af det dernede. Først på aftenen, så dør den, fordi den ikke har mulighed for at trække vejret op. En hverdag tæt på døden, men også på livet. Om 3 drenge og 1 pige. Når det er sådan et fredeligt forløb, så er det jo ekstra dejligt. Det hele bare er, mor er glad, og barnet har det godt, og alting lykkes. En lille ny grønlænder er født. Et nyt hold letter fra lufthavnen. Et sted derude venter en patient med akut behov for hjælp.